Hej. Har I nogensinde undret over, hvordan man finder ud af, om man er pro? Det er jeg i hvert fald. Så her er 7 måder at spotte en pro på. Hvorfor falder trækken ned, når jeg slår dem? Hold kæft, det noob, mand. Han er et godt offer, ham der. Huja! Se en kage. Nu er det nok igen. What? Nej! Se, en blomst. Den må jeg hellere tage med til min oldemor. Ej, det går godt. Ej. Nu, træk i håndtaget. Okay. Det er fuck. Nej! Yeah. Altså, hvis du tager den der for min, er det ikke så fair nok? Er det ikke fair for det? Oh shit! Pas på! Lidt for! Lidt der! Gå i fedt! Hvad er det der, man kalder kunst? Så mangler der kun en dør. Det er godt nok standard. Hvad fanden var det for en lyd? Hvad skete der? Nej! Hvad sker der? Nej! Jeg håber, I bliver lidt klogere på denne video, og lærer lidt forskellige måder at spotte en pro på. Det var alt, så vi ses.